Og i dag der skal vi prøve at omlade et speedometer for en Volvo V70 03. Og det er gerne den der chip der, og de der chip der sidder her, der skal omlades. Og så prøver vi at tage dem alle sammen hele vejen rundt. Og især dem der. Den har nogle fejl med, at den lukker ned en gang imellem. Altså simpelthen slukker. Så det vil vi prøve at lave en omladning. Og se om det bliver stabilt. Så skulle det her gerne være fikset. Som man kan se, så er det blevet genladet hele vejen rundt. Og faktisk hele vejen rundt. Så skal det bare monteres i bilen. Så må vi se. Og så er det samlet. Og jeg har en idé om, at de her skruer her, når man samler det igen her, de må ikke spændes for hårdt. Fordi det får brændte til at vride. Men det ser ud til at fungere sådan. Så det skal bare monteres. Så har vi haft det ude og monteret igen. Så må vi prøve at se. Bum. Sådan der. Ingen fejl.